om det periodiske systems opbygning. Det periodiske system er delt op i både grupper og perioder. Altså vi har hovedgrupperne herovre, som kører fra 1 til 8. Den starter fra ilt og går hele vejen over til helium. Altså for eksempel, hvis nu vi tager magnesium, den er i hovedgruppe 2. Så det vil sige, at den har 2 elektroner i den yderste skal. Men dog er der lige helium, som er speciel. Den har kun 2 elektroner i yderste skal, men den er stabil. Så det er stadigvæk en neutrongas. Så er der også perioderne her. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvilket vil sige, hvor mange skaller der bliver brugt. For eksempel her i F, der kan man se, at den er i periode 2. Så det vil sige, at den har 2 skaller. Så kan man, det er måske ikke så tydeligt, men man kan se den her trappeformede grænse, der går her imellem. Det betyder, at dem, der er på den her side, alle dem, der er herovre, det er ikke metaller, mens alt det, der er på den her side af trappen, det er metaller. Dog er der lige hydrogen. Det er ikke en metal. Så kan I alle sammen nok godt se det her tal, der står over hver grundstof. Det er vægten. Og det er et gennemsnitstal, fordi at hver grundstof det laver en masse isotoper. Og så lægger man så alle de her isotoper sammen, og derefter dividerer det med antallet, der er, og så giver det gennemsnittet af det. Så det er ikke et præcist tal, men det her det er gennemsnittet af isotoperne. There's antimony, arsenic, aluminum, selenium, and hydrogen, and oxygen, and nitrogen, and rhenium, and nickel, neodymium, neptunium, germanium, and iron, americium, ruthenium, uranium, europium, zirconium, lutetium, vanadium, and lanthanum, and